Det I skal tage at se nu, det er Danmarks vildeste trickshot video. Og når jeg siger Danmarks vildeste, så mener jeg Danmarks vildeste. Lad os komme i gang. Og bare vent, det bliver vildere. Lad os komme i gang. Det er det samme med at få en frisbee i mål. Ja! Ja! Det tog seriøst en time, det der. Endelig. Ja! Rigtigt! Ja! Planen med det her trickshot er, at jeg skal få de 6 startpil ind i den midterste cirkel. Så det er bare det, jeg vil prøve på. Fuck, man. Kom nu. Så skummer man frisbee ved mål. Let's go. Kom nu. Jeg afbrød lige videoen med at sige, at det, I kommer til at se nu, det er en flip edition, hvor jeg flipper en masse forskellige ting. Så jeg skal egentlig bare komme i gang. Og lad os så fortsætte med nogle trickshots. Yeah.
just wins. Cause she's a repeat and beating my sins. Nah, the boy ain't talking about rings. Ain't worried about the bling. I've been crowned by the king. March madness cutting down the nets while I'm marching past my past with no regret. Nein! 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 Det var simpelthen alt det for den her video. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad os med. Den her video har taget mig over 2 måneder at lave. Så jeg håber fandme, at du lige vil gå ned og like videoen og subscribe til min kanal, fordi vi er monster på at ramme 100 subs. Hvis I vil have en part 2 af Danmarks vildeste trickshot video, så smid lige et fucking fedt like. Fordi så ved jeg, at I gerne vil have en part 2. For så lover jeg, at jeg stepper gamet meget mere op. Altså når jeg siger, at jeg stepper gamet op, så stepper jeg gamet virkelig meget op til den næste video. Så hvis det er noget, du gerne vil se, så smid da et like på det. Så hvis vi har flere trickshot videoer på kanalen, smid da også gerne lige et like og så nogle kommentarer om, hvad for nogle trickshot videoer jeg ellers kunne lave. Jeg har en masse i tankerne, men dem håber, I vil tage godt imod med tiden. Ja, vi ses i den næste video. Adios amigos.